Hej alle sammen, og velkommen tilbage til vores FFF 5! I dag der har vi valgt at konstruere det her spørgeskema, og så skal vi ud og spørge en masse mennesker her på Østerbro, om de kender noget til udledning af stoffer. Nu er vi altså på vej ud for at finde nogle mennesker. Det første spørgsmål, det er sådan her. Har du en bil? Nej. Nej. Det har jeg. Tænker du over, at det er sundere for miljøet at tage en cykel i stedet for en bil? Nej, jeg tænker ikke over det. Jeg har ikke kørekort, så det giver lidt sig selv. Lige i stedet for en bil? Ja. Jamen, jeg cykler meget. Nej. Påvirker årstiden dit valg af transport? Nej. Nej, lidt minimalt. Ja. Kender du forskel på konventionelt og økologisk landbrug? Ja. Ja, det tror jeg nok. Ja. Og køber du økologisk? Ikke alt, men i stor udstrækning. Nej. Ja. Ja. Tusind tak. Super. Okay, super. Okay. Nå, så er vi færdige med at spørge alle de her folk om de her spørgsmål, og vi vil rigtig gerne sige tak til kameramand. Ja, så står der med kameraet. Ja. Og så tak til alle de, som har snakket med.